Hej, mit navn er Mads Edvig, og vi spiller videre på Skyblock, og det her er, hvad man de spiller i episode 10. Og som sagt, jeg fik voted på serveren. Og så fik jeg ironing gun. Og så får B den, han laver en flint and steel, og så skal vi i det netter. The end. Ej, det netter. Hvor har du lagt cobblestone af hende? Op i en kist. Altså op i en af de øverste? Ja. Der. Burn, baby, burn. Der tre. Burn, baby, burn. Burn, baby, burn. Burn, baby, burn. Baby, burn. Boom. Men hvor fik du da det der udstyr fra? Hvordan fik du det? Der var en, der smed det på jorden. Nå. Så er man godt nok dum, hvis man smider voterudstyr. Tænder den? Det kan man ikke! Seriøst? Man kan ikke lave sådan en portal! Fuck, man! Fucking lort! Du smadrer ikke obsidian, Mads. Kan jeg alligevel ikke med en fucking stone pickaxe. Og B, ved du hvad, vi skal bygge vores ø endnu større. Ja, hvad skal vi have bygget mere på den? Vi skal have bygget en masse huse, så vi bygger til hvad vej skal vi bygge den ud mod Nether eller altså ud mod Netherportalen eller ud mod farmen. Hvorfor har taget alt mit cobblestone? Jeg har taget 2 stacks. Ja, du har taget alt det jeg har minet. Nej, der er en stack tilbage. Det er der ikke engang. Jo, der er. Giv mig det, det er en hund! Den er det skrev i chatten. Nå, hvor skal det gå ud herover? Det skal man så gå igennem den her for det. Den skal ikke være hele spild. Nej, okay. Jeg laver gang. Okay, du kan lige mine dem, jeg sætter forkert. Ah, okay, der var han lige måske. Duk. Sådan der, så skal vi bare lave den stor og bred. Nej, men jeg laver en sti, Mads, og så laver jeg nogle forskellige hus. Nå, så laver vi nogle platforme, hvor man kan bygge hus. Ja. Sådan så hver person har et hus. Altså der inde på Skype, altså der inde på den her, altså alle vores venner har et hus. Nej, vi bygger bare så nogle gange, så hvis vi ikke har noget at lave, så bygger vi bare sådan et hus inde. Okay. Bare sådan nogle bitte små hus, og så skal der også... Hvorfor små hus? Jamen jeg kan også bygge store. Der skal bare være plads til mange. Jeg behøver ikke gå længere ud, Mads. Jo, brønne, så skal man hoppe hen på grunden. Nå. Giv mig lige noget sten, så jeg kan hjælpe. Hvor langt skal den gå ud? 8. Så bliver den lige så stor som vores grundlæggende hus. Og? Den skal også gå 8 tilbage, så det er 8 gange 8 hus. Skal der være sten på gulvet? Det skal bare være normalt cobblestone. Tænker jeg, så kan man lave. Så vil jeg bygge mit hus her. Jeg skal nok selv mine det cobblestone, jeg skal bruge. Ja, yeah, og så skylder du mig omkring 2 stacks. Slap nu af, B. Det er egentlig meget sjovt i Skyblock, så man mega meget brug for cobblestone, hvilket man ikke har normalt i Minecraft. Nej, hvor mange munds har jeg. Money. Skråstreg warp.
Shop. Kom nu sådan der. Tak. Oh ja, glowstone, det er faktisk ret meget værd. Ja. Kan du ikke lige finde ud af, hvornår den der netterportal åbner? Hvor gør man det henne? Aner det ikke. Jeg sagde, at jeg skulle finde ud af det. I don't know. Så find ud af det. Hvorfor finder du ikke bare ud af det? Fordi jeg er noob til Minecraft. Selvom det er mig, der bygger hele den her platform, og du ikke har nærmest ikke været med til det. Åh. Oh. Hvor er cobblestone henne? Kan man ikke engang købe cobblestone? Jo. Hvor? Du skal jo bare derhen ved blocks. Nej, der er ikke cobblestone. Jo, der er. Ah, der er det. Cobblestone koster fucking 200 for 64. Jeg køber det. Dum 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 dum. Og så skal jeg til at hugge en masse cobblestone. Jo, han skulle jo ikke snakke, når vi mener cobblestone, men... Er der ikke noget at snakke om? Nej. Det er der ikke. Hvorfor er det forbudt at snyde, når man trader med en anden spiller? Var den tæt på at dø der? Ja. Haha. Dun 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 dun. Jeg tror det er det anden gang, du tredje gang du miner cobblestone. Ja, og hvad gang er det med dig? 30 eller sådan noget, jeg spiller han nærmest hver dag. En ovn, og så skal jeg smelte noget. Kom så. Skal jeg i hvert fald bruge noget, så. Det tager så langt til at smelte. Jeg har ikke fået nogen random ekstra præmie. Jo, jeg fik grassblock.
fedt, mand! Så kan vi lave blomster og sælge dem. Hvordan? Man tjener også mega godt på hvede og seeds. Har vi ikke hvede? Nej. Jo, vi har hvede, men vi har ikke seeds, så vi kan så det. Hvor skal jeg sætte grassbloksen hen? Nej, ikke jeg nu. Sætter dem ikke endnu. Du skal købe noget jord, og så sætte den omkring noget jord. Ja. Kigger, jeg går ud i mobdimsen, og så skal jeg have noget bonemil. Bonemil? Ja, sådan så der. Fuck af, spider. Ja, jeg fik dit string. Wow, creeper lige foran indgangen. Fandme sige, de der creeper, de er fandme venlige. Dammit. Åh, nu har jeg snart 3 stacks cobblestone igen. Hvor våger du skyde på mig? Ja, jeg fik noget af det, jeg kom. Alt mit cobblestone rører bare ind i lavaen nu. Dun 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 dun. Hej, zombie. Det er en freak. Kan jeg skrive noget nu? Ja, det kan jeg. Hvor blev alt mit cobblestone af? Har du lagt væk i kisten? Hallo Mads, du ser eller mit? Nå, ja, jeg gik derud og lavede grunden færdig. Nej, der skal jeg fandme ikke spore en mob derude. Ja, så må du have lige stoppe. Ja, jeg skal bare lige spise noget melon. Bare glemme det, jeg ryger ikke ud over kanten. Men det gør du, spider. Du var godt, hvis du ryger ud over kanten med det der armor der. Så er jeg begyndt at græde. Jeg tror også, jeg skal stemme på et tidspunkt. Så, 3-6 cobblestone. Fedt, mand. Spørg. Sådan der. Så er min ø lyst op. Eller min grøn. Vi prøver at min sidste dag. Da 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 da. Nå ja, det er rigtigt. Det var derfor så sang den. Fordi jeg havde hørt den i dag, så. Så hip hurra, det er min fødselsdag, den er det. Jeg kom frem og sagde et eller andet, fordi jeg kan ikke huske mere, fordi det kan jeg bare ikke. Hip hurra, det er min fødselsdag, det er det. Jeg kom frem og sagde et eller andet. Men jeg kommer ikke også lyse den her op. Kan du ikke selv? Jeg bygger bare kun til alle mulige folk. Jeg bygger ikke kun til mig selv.
Jeg gider bare ikke blive huset. Jo, lige om lidt, når jeg lige har hugget træ. Nej, det er jo også de folk, der skal have grundene, som selv skal bygge husene. Så kan vi også finde ud af, hvor meget det kræver at bygge sådan en grund. Og så lys en af de der 8x8 grunden op, der koster det 4 fakler. Nej, 10 fakler. Hvis de ser. Okay, det kræver 2 stacks og 40 cobblestone for at lave sådan en normal en. Grund? Ja. Fuck, mand. Altså, 1 stack og 40? Mm. Fuck, mand. Nej, 2 stacks og 40. Det er helt vildt. God. Det der med, at vi to vi bliver simpelthen så populære, så når vi er inde på Freakyville og optager, så er det bare sådan, så de alle bare sådan, hej, oh my god, det er det største fan. Oh. Så kan vi bare gå ind på Skype, og så kan de ikke komme med. Dun, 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 dun. Så jeg hugget noget af træen til min grund. Ja. Okay. I porra, det er ikke min fødselsdag. Min fødselsdag, det er 1. juni måned. La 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 la. Du har den 12. ikke også? La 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 la. Jo. Du har 69 dage. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Oh. I porra, det er min fødselsdag, det er den dag, jeg ikke kom frem og sagde, jeg ikke var blevet født i dag. I porra, det er min fødselsdag, det er den dag, jeg kom frem og sagde, jeg ikke fødselsdag i dag. Hurra. Kom så alle sammen. I bora, det er mit fødselsdag. Mads! Fuck, hvor det er også bare svært at tale. Skåret er bare for at blive udnyttet på YouTube. Udnyttet? Udnyttet. Nå, det lyder som om du sagde udnyttet. Der er garanteret nogen, der laver funny video med de der clips der. Det skulle da være fuck, fucking fedt. I bruger i min fødselsdag, baby. B, stop. Jeg prøver bare at gøre sådan, så du ikke bliver ydmyget. Og din mic skruede lige op. Hvad? Din mic skruede op. Hør du ikke efter? Det ved jeg ikke. B! Og hvad? B! Hvad? Din mikrofon. Nå, sådan ja. Der. Sådan, så er den fin igen. I porra, det er ikke min fødselsdag, det er ikke den dag, jeg kom frem og sagde, at jeg ikke har fødselsdag i dag. Hurra. Jeg skal nok lade være med at synge den. Den er hæslig. Og når du er færdig med dit hus, så lad være at komme ind i mit hus, Mads. Det er faktisk røvsygt. Du gør det. Altså, det er dødsygt, du gør det. Det er mega irriterende. Hvorfor kan jeg ikke slå dig? Fordi vi er på samme ø, Mads. Jeg vil prøve noget PvP i her, på grund af sådan, så det kan jeg lige få lavet, inden vi slutter af. Vi er også optaget i 19 minutter. Nu ligger bare alt andet af, som jeg ikke skal bruge. Jeg bruger det, man får sidst af. Det er ikke den dag, jeg kommer til. Mads, bare lave stone sword, ikke også? Jeg har en stone sword. Jamen, så laver jeg bare det til noget mad med. Og så tager jeg 8 meloner med. Okay. Skråstreg over PVP. Se. Skråstreg over PVP. Nå. Hej. Hvor er det henne? Hvor går det man hernede. Så ind? Det er hernede. Ja. Hvor henne rører man ned? Nå, herude.
Okay, vi lader være med at slå hinanden ihjel. Hvorfor er der de her store plader der? Man kan jo ikke bruge dem til noget. Jeg tror ikke, der er nogen inde på den her. Åh, der er jo string der, der er derfor. Åh, fuck! Jeg kan godt se ind i det. Jeg tror ikke, der er nogen herinde. Hvad er det hernede? Au, det er bare sådan nogle underjordiske grønne gange, hedder det. Happy. Hey. Ah, jeg kan ikke finde op. Åh, der. Okay, så man skal simpelthen lave parkour for at kunne komme op herfra. Ja. Det gider du ikke, så du TP'er dig bare til PvP, eller hvad? Nej. Jeg skal lige... Fuck! Jeg skal lige prøve noget andet, så om det virker. Pis, det gør det ikke. Det er stadig lukket. Hvad er det for noget, der er stadig lukket? Det er skattejagt. Hvor er det henne? Du skal bare skrive skråtsejvorop skattejagt. Så kan man finde skjulte skatte, men det er lukket. Vi ved ikke, hvornår vi kan åbne igen. Hvorfor? Nå, men vi skal også slutte denne video nu. Så vi ses i næste episode af Hvad Må De Spiller. Hej hej.